Velkommen til dem, der ikke var her klokken 14. Vi kan jo godt lige se, hvor mange var her klokken 14. Ej, så kan jeg ikke bruge de vittigheder igen. Nå, ja, så bliver det sgu en trist affære, det her, det må jeg sige. Jeg troede, der kom en eller anden fra markedsudvalget og sagde, hvad der skulle foregå her, men det gør der tilsyneladende ikke. De har fuldstændig opgivet os. Vi har jo heller ikke for honorar. Heller ikke for sidste år. Vi starter med en sang, som henvender sig, ja, som egentlig er en slags hyldest til alle dem, der er overvægtige. Og så vidt jeg kan se, så gælder det de fleste af os lige her. Svend, han var slank, og i Svend, da han var ung. Ja, han var byens bedste ølslagsbånd. Og hvem skulle nu have troet, at han kunne blive så tung? Det startede, da han kom for først hold. Svend stod på mål, og det gjorde han skide skræmt. Ja, han holdt buren i ulverkamp. Vi rykker op hver ord, og hvis nu vi skulle have tabt, skulle hele holdet vist være ramt af kramp. Svend, han tog på, han fik alt for sturen mav. Ja, han blev nærmest kvalt i vores succes. Vi var så gode, at Svend, han havde en ting at lave. Så han begyndte så småt og stor i. Svend og Chris, og Svend og Jankima. Og Svend, han slugt en masse rigt og sport. Og stjerneskud med mig over næs og kaviar, så karrieren dag blev temmelig kort. Svend spilte gang i serie 1. Det var fedt. Det var det gang, hej dront i hej sige fjert. Svend vil være berømt, da hej var knægt. Nu er hej det på grøje overvægt. Hej får du mere i, eller hvad jo? Ja, det er faktisk en, der kan se. Hej, studerede sit mål. Hej, gumle stjængdål. Hej, fuld sin mave og tarme. Og dog så også varme. Og ribben stige pæg. Så publikum blev af. Svend blev så fint, så hej til sidst så fast. Jamen, I kunne slet en pressen bånd forbi. Så kom de med en kranvugn og tyrer ham væk i hast. Og det var slut på FC's svineri. Ordentligt for svag og en ting for svind. De fleste troede nok at have at dø. Men sådan da i fjernsyn, der var han sgu igen. Han lignede verdens største og grimmest frøg. Svend spilte en gang i serie 1. Det var det gang, hej dront, i hej sige fjert. Svend vil være berømt, da hej var knægt. Nu er hej det på grøje overvægt. Hej formuleret i, eller hvad jo med ski. Ja, det er faktisk i, der kan se. Svend, hej skal prøve, om hej kan blive normal. I 38 afsnit på TV. Først sulter han nogle uger, så er han som en gal. Så ser en borger kan blive ved og ved. Derude var ung og råbt, Svend er tyk. Så blev han ude, og vi fik ult i tæsk. Nu er han blevet en stjerne og snakker ude af byg. I det program, der her Vild med flæsk. Spilte gangen i serie 1. Det var fedt. Det var det gangen, hej dron. I hej sige fjert. Svend vil være berømt, da hej var knægt. Nu er hej det på grøje uvægt. Hej får du mere og en, eller hvad jo med at ski. Ja, det er faktisk en, der kan se. Tak skal jeg. Ja, det handler lidt om, det er jo heldigvis sådan, i vore dage, der er der fjernsynsprogram til os alle sammen.
Der er jo sådan set ikke nogen af os, der ikke har talent for et eller andet. Om ikke andet, så kan vi sgu bare spise os skide fede, så kommer vi sgu også i fjernsynet. Det er helt fantastisk. Sådan har det aldrig været før. Det er sgu dejligt. Og også der skæld i hår, der kommer sgu også snart en dag med et eller andet fjernsynsprogram. Vild med skæld eller sådan et eller andet.